Hej og velkommen tilbage. I denne video skal vi se på fragt og forsendelse i WooCommerce. Det første sted, vi skal ind og kigge i forhold til fragt og forsendelse, det er inde under de generelle indstillinger. Så der hopper jeg lige ind. Herinde der har du nemlig nogle forskellige muligheder for at angive, jamen, hvem vil du sælge til og hvem vil du sende til. Sådan som jeg typisk opstiller det, det er, at jeg starter med at vælge heroppe med salgsbasering, der vælger jeg at sælge til alle lande. Jeg vil gerne have, at man skal kunne sidde i USA og bestille varer på min shop, og så stadigvæk få dem leveret hjemme i Danmark. Det kan være, at man gerne vil bestille noget til sin veninde eller sin kæreste eller et eller andet, og det skal man selvfølgelig have mulighed for, selvom man sidder et andet sted end i Danmark. Men for sendelseslandet, der ønsker jeg kun at sende til Danmark. Min shop den er ikke så stor, så jeg har ikke de rigtige forsendelsesforbindelser, de rigtige muligheder, som gør det rentabelt for mig at sende til andre lande end Danmark. Og derfor så vælger jeg typisk hernede ved forsendelseslande, send kun til specifikke lande, og så vælger jeg Danmark. Du kan også vælge send til alle lande, eller send til alle lande, du sælger til. Det vil sige, hvis jeg valgte det, så vil jeg selvfølgelig også sende til alle lande. Og ligesom mix den her på forskellige måder. Men du skal i hvert fald vide, at det er muligt at gøre det på den her måde, sådan at du kan sælge til alle lande, men du sender kun til nogle specifikke. Du kan selvfølgelig også vælge helt at deaktivere forsendelse og forsendelsesberegning, hvis du for eksempel sælger et digitalt produkt eller en ydelse, en serviceydelse eller et eller andet. Men jeg vil sælge til alle lande, men jeg vil kun sende til Danmark, så jeg går herned og trykker gem. Herefter så hopper jeg ind under fanen herop, der hedder forsendelse, for nu skal vi nemlig have oprettet nogle forskellige forsendelseszoner. Når du kommer her ind under forsendelse, så vil du som standard sandsynligvis have den, der hedder resten af verden liggende. Og det er sådan en standard en, som du har liggende, og den kan du eventuelt slette, hvis du ikke ønsker den. Eller det kan du faktisk ikke. Du kan redigere den. Men den skal vi kigge på så meget lige nu. Nu skal vi fokusere på at tilføje en ny forsendelseszone. Men inden vi tilføjer en ny forsendelseszone, så hopper vi lige ind under den, der hedder forsendelsesindstillinger. Fordi den kan vi lige få på plads, inden vi begynder at oprette de her zoner. For først så kan man aktivere forsendelsesberegneren på kurvsiden. Den plejer faktisk at have vinget fra, fordi jeg synes ikke, man skal kunne begynde at kigge på fragt allerede på kursiden. Det synes jeg er fint, at man gør, når man kommer op til betalingssiden. Så her der plejer jeg faktisk at vinge den her fra. Du kan også vælge, om du vil skjule forsendelsesomkostningen indtil en adresse er angivet. Den har jeg ikke vinget til, fordi at typisk så kan WooCommerce godt regne ud, om en person sidder i Danmark, Norge eller Sverige, og så kan WooCommerce regne en forsendelsespris på baggrund af det. Og derfor så synes jeg ikke, at det giver nogen mening at skjule den, inden man har angivet en adresse, fordi at man typisk godt kan give en pris, selvom personen eller kunden ikke har angivet en adresse. Derudover så skal man angive et standard forsendelsessted. Og den første heroppe, det er, at man benytter kundens forsendelsesadresse som standard. Når kunden kommer ind på din shop, jamen så vil han få vist en masse felter, som han skal udfylde. Og de her felter, altså navn, adresse osv., det er altså faktureringsadressen. Og så fungerer det på den måde, at hvis kunden så ønsker at have leveret til, eller få leveret til et andet sted end faktureringsadressen, så skal han vinge af i en lille checkbox, og så får han så lov til at udfylde nogle andre informationer, som så skal være hans forsendelsesadresse. Men hvis du vælger den øverste heroppe, benyt kundens forsendelsesadresse som standard, jamen så skal han både udfylde faktureringsadresse og forsendelsesadresse. Det vil sige, at der er ret meget dobbeltarbejde. Derfor så vælger jeg altid den, der hedder benyt kundens fakturaadresse som standard. Fordi så kan han udfylde sine faktureringsoplysninger, og så er det kun, hvis han vinger af i, at han vil gerne have det sendt til et andet sted, at så skal han udfylde forsendelsesadressen, eller så bruger jeg bare faktureringsadressen som hans leveringsadresse. Så den plejer jeg at vælge. Man kan også gentjekke forsendelse til kundens faktureringsadresse, og så har han slet ikke mulighed for at vælge en anden adresse end faktureringsadressen som leveringsadresse. Men klart, jeg synes, at det her det er den bedste indstilling, men du skal selvfølgelig tage stilling til, hvad du gerne vil have, at dine kunder skal have mulighed for. Den sidste hernede, den er til lidt mere avanceret brug, så den plejer ikke at røre ved. Så jeg trykker bare gennem ændringer, og så er vi faktisk færdige med forsendelsesindstillinger. Nu kan jeg så hoppe ind i forsendelseszoner, og herinde, der skal vi nu have tilføjet en zone. Så hopper herop under tilføj forsendelseszone, og skal give zonen et navn, og lad os bare kalde den for Danmark. Fordi jeg sælger jo kun til Danmark, så jeg skal oprette en zone til Danmark. Så det første, jeg skriver, det er, at jeg giver den et navn.
Du kan også kalde den for noget helt andet, men det giver selvfølgelig mening at give den det navn, som man sender til. Zone regioner, jamen det er så Danmark igen her. Og her der skal du vide, at hvis du solgte til hele Europa, så kunne du altså også skrive Europa. Og så får du altså alle lande i hele Europa med. Men i mit tilfælde, der er det kun Danmark. Så jeg vælger kun Danmark. Jeg tror måske også, kan man skrive verden. Nej, det kan man ikke. World. Nej. Men du kan i hvert fald skrive Europa. Du har selvfølgelig også den her resten af verden for sendelseszonen, som vi så før. Så den kan du så bruge til resten af verden. Nu når jeg ikke kan vælge den her, jeg kun kan vælge Europa, så kan du vælge den til resten af verden. Men nu vil jeg i hvert fald oprette en forsendelseszone til Danmark. Og en forsendelseszone, det er ligesom sådan en slags placeholder eller en paraply for de forskellige forsendelsesmuligheder, som der findes i Danmark. Og det er så dem, jeg skal have tilføjet nu. Jeg skal få tilføjet nogle forskellige forsendelsesmetoder. Så jeg går herned, nederst for der står tilføje forsendelsesmetode, trykker på den, og så kan jeg så vælge, hvilken metode jeg ønsker. Der er nogle forskellige metoder her, og den jeg vil vise i den her video, det er fastsats. Gratis levering og lokal afhentning, det gennemgår jeg i WordPress-manualen. Den vil jeg ikke gennemgå her. WordPress-manualen kan du købe her på siden, hvis du ønsker at lære mere om de her muligheder, der findes inden for fragt. Men jeg vælger i hvert fald fastsats, fordi jeg vil gerne have sådan en fast sats, som alle mine pakker de skal afsendes med. Så nu har jeg faktisk tilføjet den, og den er også aktiveret, men jeg har ikke angivet nogen pris på den. Så det jeg lige skal have gjort, det er, at jeg skal trykke rediger på den, og så skal jeg angive en pris på den. Vi kalder den bare for fast sats. Lad os sige, vi sender med GLS. GLS er selvfølgelig momspligtig. Der er nogle ting her med i forhold til PostNord, og der har været noget omkring, at de har været frataget moms og så videre. Jeg er ikke sikker på, at det er sådan mere. Men hvis du sender med GLS, jamen, så er din fragt selvfølgelig momspligtig. Og vi siger bare, at den koster 45 kroner, og det er så uden moms. Skal vi se, lige holde musen ind over her, så står der indtast en pris eksklusiv moms. Det vil sige, når du indtaster din fragtpris her, så er det altså x-moms, du indtaster den på. Så du skal huske på, at når du så går ud i kurven, og du ser fragten, jamen, så kommer der altså moms oveni her. Vi siger 45 og trykker gennem ændringer. Og nu har jeg faktisk fået tilføjet en fragtmulighed, en forsendelsesmetode, hvis folk de sidder i Danmark, altså til dem, jeg sender til. Jeg kunne tilføje mange flere, jeg kunne også tilføje PostNord eller DHL eller Danske Fragten, eller hvad jeg nu har her. Det afhænger alt af, hvilke muligheder du gerne vil tilbyde dine kunder, og hvilke aftaler du har med de forskellige fragtmænd og de forskellige fragtfirmaer. Men til mit brug her, der er det fint, jeg har GLS, og GLS de har givet mig sådan en god fast sats, der hedder 45, og de fleste af mine pakker, de kan gå afsted til de her 45 kroner. Så jeg har gemt, så jeg behøver sikkert trykke gennem ændringer, så nu prøver jeg at gå ud på min shop, og så prøver jeg at se, hvad der sker, når jeg tilføjer noget til kurven. Så jeg tilføjer den her kasket til min kurv, hopper vi til kurven, og vi kan nu lægge mærke til, at der er blevet tilføjet forsendelse hernede. GLS, 45 kroner. Og det vil blive tilføjet ligegyldigt, hvilket produkt jeg smider i min kurv, som det er lige nu. Noget andet, vi også lige lægger mærke til, det er, at selvom jeg har sagt, at GLS altså er momspligtigt, så bliver der altså ikke regnet moms på den hernede. Der bliver ikke lagt moms til. Og det er simpelthen fordi, at vi ikke har tilføjet det herinde under moms. Så hvis jeg lige prøver at hoppe ind under moms her, og så skal vi lige ind under standardsatser. Og så herinde, der har jeg vinget fra i forsendelse ved moms. Men fordi jeg bruger GLS, jamen, så skal der selvfølgelig moms på min forsendelse. Så jeg skal vinge til her og trykke gennem ændringer. Hvis jeg så prøver at gå ud på min indkøbskurv, så vil jeg nu se, at der er kommet en del mere moms på, og det er så fordi, at der nu er blevet lagt moms på min forsendelse også. Så nu har jeg altså et fragtsetup allerede, forsendelsesetup, hvor jeg har en fast sats, som bliver lagt på alle mine produkter. Men jeg har faktisk et problem på min shop, fordi jeg har også nogle produkter, som er ret tunge. Og de her produkter, de kan altså ikke sendes for 45 kroner. Der koster det en del mere med GLS at få dem sendt. Så jeg er nødt til at lave en eller anden form for regel, som siger, at hvis et af de her produkter, de ligger i kurven, så er jeg altså nødt til at tage noget mere i fragt. Og det kan jeg gøre med det, man kalder for fragtklasser. Så lad os prøve at hoppe ind i WooCommerce igen. Jeg hoppede ind under indstillinger, ind under forsendelsesklasser, eller jeg er selvfølgelig ind under forsendelse.
altså forsendelsesklasser, og herinde der skal jeg have oprettet en forsendelsesklasse. Så herude til højre, der trykker jeg tilføj fragtklasse, så giver jeg den et navn, og vi siger bare, at det er over 50 kilo. Så hvis varen den vejer over 50 kilo, så skal der altså så skal der ske et eller andet. Kort titel, slog og beskrivelse, de er ikke obligatoriske, så dem vælger jeg ikke at udfylde i det her tilfælde. Men over 50 kilo, og jeg trykker gem fragtklasser. Herefter så hopper jeg ind under forsendelseszoner. Jeg hopper ind i Danmark, min forsendelseszone Danmark. Jeg trykker rediger. Og så hopper jeg ind i GLS. Og herinde i GLS, jamen der har jeg nu fået nogle flere muligheder. Vi har for eksempel de her forsendelsesklasser hernede. Det er muligt at tilføje disse omkostninger baseret på produktforsendelsesklasse. Og jeg har jo den her over 50 kilo, som jeg lige har oprettet. Og der kan jeg nu angive en pris for den her forsendelsesklasse. Forsendelsesklasser, det er noget, som man kan putte på et specifikt produkt eller en gruppe af produkter. Og der skal man selvfølgelig sætte en pris på den her forsendelsesklasse, som skal overskrive den normale pris. Og i mit tilfælde, der er det altså 100 kroner. 100 kroner x moms for at få sendt en pakke med GLS, som er over 50 kilo. Derudover så har vi den her ingen forsendelsesklasse pris. Og det er tilfældet af, at du både har et produkt i din kurv, som har en forsendelsesklasse, f.eks. den her 100 kroner over 50 kilo, og du så har et andet produkt, som ikke har en forsendelsesklasse. Så kan du så vælge, jamen, hvad skal prisen for de resterende produkter være? Og du kan f.eks. sige, jamen, altså, vi tager 100 kroner, og så kan vi ud over det tage 20 kroner, fordi at vi sandsynligvis godt kan have de resterende produkter med i pakken, når vi nu har en pakke til over 50 kilo. Så det er en ret stor pakke, der kan vi nok også godt have de andre produkter i. Så det koster os måske kun 20 kroner ekstra at sende det. Vi kan også sætte den til 0, fjerne den helt og sige, jamen hvis man har en af de her helt tunge varer med, jamen så vil det ikke koste ekstra at have flere varer med. Men vi sætter den bare til 20 kroner her. Derudover så kan vi vælge en beregningstype, og her der kan vi vælge, om vi vil opkræve forsendelse på hver forsendelsesklasse individuelt. Det vil sige, hvis vi har flere forskellige forsendelsesklasser, eller produkter med forskellige forsendelsesklasser i vores kurv, jamen så vil alle de her forsendelsesklasser blive lagt sammen. Vi kan også vælge at opkræve forsendelse for den dyreste forsendelsesklasse. Det vil sige, hvis jeg har et produkt, som har en forsendelsesklasse, der koster 100 kroner, og et andet produkt, som har en forsendelsesklasse, som koster 30 kroner, jamen så vil det være 100 kroner, som vi opkræver. I mit tilfælde, der tror jeg, at jeg vil opkræve forsendelse for hver forsendelsesklasse. Jeg trykker gennem ændringer. Og nu har vi så oprettet den her forsendelsesklasse, men vi har ikke tilføjet vores forsendelsesklasse til noget produkt endnu. Så jeg hopper lige ind på mit produkt, ind under produkter, og så hopper ind under tung vare, har jeg oprettet her, bare sådan en slags testprodukt. Og den koster 200 kroner, og ind under forsendelse, der kan jeg nu vælge hernede i forsendelsesklasse at sige, at det er et produkt, som er over 50 kilo. Den opdaterer jeg så, og så prøver jeg lige at hoppe ud og tilføje det her produkt til min kurv, og så kan vi prøve at se, hvad der så sker. Jeg har nu tilføjet den her tunge vare til min kurv, vi kan se, den ligger her. Og vi kan også se, at vores fragt, den er altså steget betydeligt. Vi er helt oppe i 206,25. Vi har først de her 45 kroner eller 56 kroner inklusive moms. Derudover så har vi 100 kroner for den her forsendelsesklasse. Der lægger vi også lige moms til, så det er 125. Derudover så har vi de her 20 kroner for hver ekstra vare, som ligger i kurven, som ikke har en forsendelsesklasse. Det har vores kasket jo ikke. Så derfor så lægger vi 20 kroner ekstra eksklusiv moms, så vi skal lige have det er så 25 kroner, og det ligger vi oveni, og alt i alt så bliver det 206,25 kroner for forsendelse. Og det kan man sige, det er måske lige rigeligt, så derfor så kunne man gå ind og sige, jamen, lad os lige hoppe ind under vores indstillinger her, forsendelse, skal lige ind i Danmark her igen, og GLS, så kan man sige, at det her med, at vi tager 20 kroner ekstra for hver af de produkter, som der findes i kurven, som ikke har en forsendelsesklasse. Det er måske ikke helt fair, når vi i forvejen tager 45 kroner oveni, som den her faste sats. Jeg kunne også vælge at sige, jamen jeg vil kun opkræve for den dyreste forsendelsesklasse. Jeg vil prøve at trykke gennem her, og så prøve at hoppe ud og se, hvordan det ser ud, når jeg opdaterer min kurv. Og nu er vi så kommet ned på 181 kroner, så vi lægger altså stadigvæk de her 45 kroner til den her faste sats. Den kan man ikke komme udenom.
Men vi har altså ikke de her ekstra 20 kroner for hver andet produkt, der ligger i vores kurv, som ikke har en forsendelsesklasse. Og det var egentlig det, som jeg vil vise i den her video. Nu har du lært, hvordan du for det første laver en fast sats, så du ligesom kan sætte et fast beløb for hver forsendelsesmetode inden for en given zone. Og du har lært, hvordan du laver forsendelsesklasser, som du kan putte på forskellige produkter, som du gerne vil have, skal have en speciel eller måske en højere eller lavere forsendelse end den her faste sats. Der findes en del flere indstillingsmuligheder for fragt og forsendelse i WooCommerce. Du kan fx opsætte regler for, hvordan fragt skal beregnes ud fra antallet af et bestemt produkt, som lægges i din kurv. Og du kan selvfølgelig også sætte regler op for, hvornår det skal være muligt for kunden at få fx gratis fragt. Jeg vil ikke gennemgå de her regler og de her muligheder i den her video, men du kan læse mere om det i WordPress-manualen. I næste video skal vi se på produktkategorier i WooCommerce, så jeg håber, du ser med. Hej hej!